Hej, jeg har fået sådan en speedstacking pakke, og så laver jeg unboxing på det, tror jeg det hedder. Nej, det er det. Der står noget her. En hel masse. Bla, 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 bla. Cup keeper. Cup keeper. Der. Men jeg kan ikke se, hvad det er. Nå. Ja, sådan en taske til kopper. Slagstaske. Og selvfølgelig kopper. Black Flame. En taske. Og den der timer. Og speedstacking noget. Jeg skal stå på noget. Ja, jeg skal bruge skruetræk. Ja, jeg skulle ikke få den her op. Prøv lige at hjælpe.
Jeg filmer. Nej, hvad laver du? Nej, du skulle åbne. Hvad laver du? Der er batterier i. Nej. Prøv lige. Ja. Okay. Taske til kopper. Og kopkeeper. Og jeg troede, der ville være DVD'er. Nå. Men. Ja. Lad os prøve. Det er med kopkeeper. Spray. Hvad laver jeg? Nå. 28. Men det var alt, hvad jeg har at vise jer. Farvel.